Jeg hedder Tim Wotterslev, og jeg er sommelier, og jeg har valgt det forskellige vine i dag til at demonstrere en genialitet fra Meny Winebreeder. Ikke bare en ny karaffel på markedet, men en vinilter, der fungerer på den smarte måde, at der er en lille device, som passer i hvilken som helst type vinflaske, uanset om der er gevind eller korkprop. Og mens den står og løber ned, så vil jeg sige, jamen, hvad er det så for vine, der har særlig godt af at blive iltet på Winebreeder? Og det er for eksempel en klassisk Bordeaux-vin, hvor man har de der strenge tanniner, altså aggressivitet i vinen. En tur ned på Winebreeder her vil gøre, at tanninen bliver meget blødere, og vinen bliver meget mere behagelig, meget mere åben og nem at gå til. De oversøiske vine, som for eksempel Cabernet Sauvignon fra Sydafrika her, eller en Cabernet Sauvignon klassisk fra Argentina, det er også vine, i det hele taget den oversøiske stil, der vinder utrolig meget ved det. Og så er der en af danskernes favoritter, Amarone. Amarone-vinene er jo favoritter både til grillmaden om sommeren og til julemaden om vinteren. Og ved at få en tur på Winebreeder, der får vi frigjort alle de aromastoffer og alle de gode ting, der er i Amarone-vinen. Så nu vender jeg bare Winebreeder om, og så løber vinen tilbage på flasken. Og det er jo genialiteten. Vi kan servere vinen i den samme flaske, som den oprindeligt kom i. Man kan se, hvad det er, man sidder med på bordet, selvom karaffen egentlig er så smuk, så man selvfølgelig også kan vælge at servere vinen direkte i den. En ting, som de færreste danskere måske tænker over, det er faktisk, at hvidvin også vinder ved at blive dekanteret. En kraftig hvidvin, især de kraftige hvidvin, chardonnay-hvidvin, fede hvidvin, der er blevet fadlagret, oversøiske vine, gamle bourgogne-hvidvin osv., der jo er lavet på chardonnay-druer, de har utrolig godt af at få en tur på Winebreeder. Det vil simpelthen frigøre aromastofferne i vinen, og hvis vinen er meget fadlager, så fjerner det noget af den der egetræsduft, der ofte kan hænge ved vinen det første stykke tid. Så rigtig god fornøjelse med jeres vin, også med de hvide vine. Så nu har vi vinen tilbage på flasken, og nu er den blevet dobbelt iltet, og så lad os lige tage en test. Ej, sikke en aroma. Det er helt utroligt. Det her, det er en Syrah-vin, og netop de der krydrede vine, i det hele taget de unge røde vine, de vinder utrolig meget ved en tur på karaffen og på Winebreeder. Bløde tanniner, men stadigvæk karakter i vinen. God fornøjelse.